De har voldtaget naturen. Der er voldtægt, og folk skriger over, og folk siger jo alt muligt pis. De har ydmyget børn. De har prioriteret af helvede til. Far. De har taget bagdøren. Hvordan er en finger om numsen? Og de har hånet de sødeste svigermødre. Du skal op og aflevere en pearl necklace. Hvad laver du? Dig, Frank. Hvad er det, han gør? Nu vil de gøre alting godt igen. Nu vasker de tavlen ren. Hvad så? De starter på en frisk. Det ser godt ud, hva'? For at repræsentere deres stolte fædreland. Hyggespredende. Gode mod dyr. Og virkelig tolerante. De vil vise Danmark fra sin bedste side. Det lykkedes. Bare ikke. Hjemmis! Hjemmis! Kender I, Skapi? Skal du have en hjemmis, lille ven? Hey! Kom og få en bindis!